Det er første gang, Helge Nielsen tager sikkerhedsudstyr på før en test. I denne udgave af Power Gear, 4 hjul, 80 km/t og fint grej i marken. Velkommen til Power Gear. Normalvis kører vi ikke med styrthjelm på, når vi tester maskiner. Men i det her specielle tilfælde, hvor vi er ude at køre på den store Go 625, så er det en rigtig god idé, specielt når vi er ude at køre på landevej her, og speedometer står på den forkerte side af 80 km/t. Eller forkerte side af 80 km/t, det kommer an på, hvad man tænker, fordi på 80 km/t, når man har pladen på her, så er den rigtige side af 80 km/t, så er det over 80 km/t. Men Go'en her er indregistreret som en bil, og derfor er der ingen problem i at køre op ad vejen her, køre til købmand eller køre ned på stranden. Der må så gerne være 2 mand her på ATV'en. Men prisen på sådan en maskine her, 114.000 indregistreret, klar til at køre. Er det mange penge? Ja, man kan jo købe en Citroën C1 for den jo. Men det er bare en bil. Den kan den ret meget andet. Lad os prøve det. Lad os komme ud og være, hvor det virkelig kører. Nu skal vi i marken med Go, så nu kan vi roligt tage hjelmen her af. Så er det jo rigtig godt, at vi har sådan en boks her bag på Go'en, hvor der er plads til alverdens ting, og specielt til hjelmen. Her ligger alting rigtig godt beskyttet, vandtæt. Det vi skal ud og køre med nu, det er en slagleklipper. Og slagleklipperen har egen motor, så vi kobler den bare efter Go'en her på kugletrækket. Et kugletræk, der i øvrigt er godkendt til synsfri sammenkobling, så vi kan koble vores trailer efter. Vi må godt kun trække 1.500 kilo herude, men kører vi herude terræn, så må vi faktisk trække 350 kilo. Men skal vi have en trailer efter der med nummerplade på, så er det kun 150 kilo. Men det er jo bedre end ingenting, og vi bliver i hvert fald ikke taget, når vi kører med den ud på vejen. Som sagt, så er slaglerklipperen her, der klipper 110 cm egen motor. Det er rigtig smart ved den, det er, at den har en slyngkobling herude. Så lige snart vi giver motoren gas her, så kobler slagleren automatisk til. Der, så tager slaglerne væk. Så giver vi bare gas. At den slagleklip, vi har bagefter, det betyder, at den er utrolig lidt følsom overfor, at den kører i jorden. Også at hvis der kommer en sten, det tager den sådan set ingen skade af. Så den er rigtig god til at køre klip, sådan nogle uforrente arealer, som vi kører her. Men også god til at køre klip ind i hestefolden, hvis der er nogle steder, hvor græsset er blevet for højt. Til at tage rabatten ned til ejendommen. Hvad koster sådan en maskine, så er der nogen, der spørger om. Jamen den koster ikke andet end små 15.000 kroner for sådan en klipper her med Honda-motoren på. Så det er faktisk ikke nogen her, der går for at kan udnytte sin ATV rigtig fornuftigt. Klipperhøjden justerer vi med en spindel her bag på klipperen. Og her kører vi også, når vi skal have dem op i transport, så kører man den simpelthen i top her. Så kan vi køre hjem til ejendommen med klipperne, uden at valsen og klipperne går i jorden. Testpilot Helge Nielsen er begejstret for ATV'ens evner til transport i terrænet. Fordelen ved at have Go'en indregistreret som en bil, det er, at man kommer lynhurtigt til og fra sit arbejde. Principielt hvis vi turer, så vi kører 80 km/t heroppe. Havde vi haft den indregistreret som en traktor, ja, så er der maks 40 km/t heroppe. Men her kan vi simpelthen bare fyre den af. Transmissionen er en CVT-transmission, hvor man bare styrer med gashåndtaget her. Mere man trykker, jo hurtigt kører den. Derude er der et højt og et lavt gear. Det høje gear bruger man, når vi kører på landet, eller på asfaltvejen, eller på grusvejen. Det lave gear det brugte vi blandt andet, når vi kører slår græs og sådan noget. Alle 4 hjul har individuelt ophæng. Det vil sige, vi har ophængt i et fjederben. Og ikke nok med, at det er fjederben, som er ophængt i. Det er også gasstøddæmmer, vi har ved alle 4 hjul. Det gør selv, at vi giver fuld gas her, så er det ikke noget med, at ATV'en den letter op. Den holder sig helt flad, og så trykker den bare afsted.
Det er uafhængigt hjulophæng. Det gør, når vi kommer frem til terrænet her, så alle 4 hjul de holder en fantastisk hjulkontakt. Og dermed kan vi overføre trækkraften til underlaget helt utroligt godt. Når vi så samtidig kobler differentialespærren ind her, hvor vi kobler for- og bagakslen sammen, så skal der bare rigtig meget til at stoppe den store Ghost her. Så er det selvfølgelig altid et kompromis, hvad for nogle dæk man monterer på sin ATV. Men i det her tilfælde, så har vi monteret nogle mellemdæk, kan man sige, hvor de kører fornuftigt godt på landevejen, men hvor der er også rigtig god trækkraft, når vi kommer ud i terrænet her. Der kunne monteres nogle meget mere aggressive dæk, så vi stod endnu bedre fast. Men det som jeg har prøvet at køre med Ghosten her derude i skoven her ved Tirsbæk, det viser, at den står bare enormt godt fast, også på de dæk, vi er på i dag. Ghost 625 er noget så usædvanligt fremragende til 2 personer. Ghost 625 Max. Max, det betyder, at Ghosten er med en ekstra lang hjulafstand. Hjulafstanden er faktisk 20 cm længere her, end på de almindelige Ghost. Den lange hjulafstand, det gør, at maskinen er utrolig stabil, når man kører med det. Og samtidig så gør den lange hjulafstand, at det bliver plads til 2 personer heroppe på sædet. Det er faktisk ikke ret mange ATV'er, hvor det er tilladt at køre med 2 personer. Den her den må og kan. Takket være affjedring, så er det faktisk rigtig lækkert at køre med, selv der er en person, der sidder bagpå her. Man føler, man har en god kontrol over maskinen. Det er ikke sådan noget, man vipper bag. Og for en førstegangskører på den her, det kan være lidt svært at skifte gear her. Man skal være helt sikker på, at der ikke er træk på maskinen, for at den er let at skifte gear i. Men efter en dag, så går det faktisk rimelig smooth. Man skal bare lige huske at give lidt gas og brems, og så har man fat i gearhåndtaget, så går det fint. Skulle man se noget, når man kører godt 80 km ud af landevejen, så kunne vi faktisk godt have haft et 3. gear her. Fordi omdrejningstallet, den står altså næsten i top, i hvert fald noget et godt stykke over 6.000 omdrejninger, når vi kører 80 km i timen. Der kunne det være fint med et 3. gear. Når vi aktiverer den røde kontakt her, så har vi 4-hjulstræk slået til. Når vi aktiverer den gule kontakt her, så kobler vi akslerne sammen også. Det vil sige, at vi er fuldt differentialespærring på begge aksler, som man kan se ind i skoven. Det gør, at man ikke kører og hopper op og ned med en spor, men man kan simpelthen holde et stabil retning, selv man kører på kanten af nogle store spor. Motorolien kontrolleres under dæksel her på maskinens venstre side. Skruer man simpelthen oliepinden op, kontrollerer motorolien. Det er relativt let. Det er lidt vanskeligt, hvis vi skal ind og kigge til luftfilteret. Luftfilteret sidder hernede under sædet. Man kan simpelthen løfte hele sædet op her. Og her har vi luftfilteret placeret. Hvis det er svært fat i en lille skruenål her for at tage den her bøjle op, inden vi kan komme ned til selve luftfilteret. Men ellers et opbevaringsrum og batteriet har vi også hernede under sædet. Så har vi fat i alle de ting, som vi skal have fat i, når vi skal servicere ATV'en. Synes man, at 114.000 det er for meget for at få plader på en ATV, så kunne man tage og vælge den mindre Ghost 520 her. Den vi er med her, det er godt nok en 4x4, men vil man vælge en 4x2, hvor vi kun har 2-hjulstræk, som er en fantastisk god maskine, selv om man skal ud og køre terræn, så kan man faktisk få en Ghost indregistreret for bare 64.000. 64.000, så har man lov at køre på vejen. Mange landmænd vælger at få deres ATV indregistreret som traktor. Det har den fordel, at så man selv kører på vejen, men det har en ulempe, at man skal have den droslet ned til under 40 km i timen. Selve droslingen koster 5-6.000 kroner. Derudover så skal man godkendes, det vil sige, at man skal enten være gartner eller landmand. Det er noget, som skal en godkendelse til. Man kan ikke umiddelbart sætte ATV'en videre til en tredje mand. Har man først fået at vide nummerplade på sin ATV, så kan man sælge til hvem man vil. Fordelen det er så også, at man kan komme ud og komme afsted, og man kan køre, hvor man vil. Og man må bruge en dæk op og hente rundstykker med en dag, man synes, at det er rigtig godt vejr. Man kan tage med til Løkken, køre på stranden, der hvis det, man gerne vil. Det har været en dags alsidigt arbejde. Nu skal der uddeles karakterer. Som sagt, så er ATV'en indregistreret, og jeg vil sige, at man kan lynhurtigt vende sig til at have en indregistreret ATV, fordi når man kommer ud på vejen, så er der fuld run på, det vil sige, at opgaven udføres hurtigt, og man skal aldrig tænke på, at man kører ulovligt eller ej. Ghost er måske ikke den mest kendte ATV her i Danmark. Det er en fransk maskine, som har været på markedet i omkring 10 år.
Vi kommer til at se mange flere af dem her, fordi her for kort tid siden har MI fået forhandling af Ghost i Danmark. Så det skal vi nok se mere af. Maskinen anvender nogle anerkendte komponenter, som selvfølgelig, som mange andre, bliver produceret ude i Østen. Men komponenterne er den samme, som bliver anvendt i andre ATV'er. Ghost er selvfølgelig ikke enige om at kan levere en registreret maskine, men det, som er lidt specielt ved Ghosten, det er, at basismaskinen, den er med et tokredsbremsesystem. Den er med træk, som kan godkendes til synsfri sammenkobling. Så på mange måder, så er den lige klar til at sætte nummerplader på, og det klarer sig i løbet af nogle få dage, så er man klar til at køre ud på landevejen. Kan man sige noget negativt omkring en stor maskine, det er, at den er lidt tung at styre, specielt når man sætter differentialen til mellem for og bag, så bliver den rigtig tung at styre. Så ønsket kunne godt være en hjælpestyring på styretøjet. Men ellers er der ikke mange kritikpunkter som sådan på maskinen. Gearet skal man lige vende sig til at skifte, når man har vendt sig til det, så går det faktisk rigtig godt.